Åse. Jeg bor i Åbyskoven med min familie. Her ser jeg min familie, som jeg bor med i Åbyskoven. Jeg er 102 år gammel, og jeg elsker at klatre i træer og bygge huler. Når jeg bygger huler, bruger jeg mos, blade, træ og alt, hvad jeg kan finde i skoven. Når jeg leger, skal jeg huske på, at ikke alle skovens indbyggere er mine venner. Jeg skal passe godt på, at Rasmus Ravn og Egon Ehren ikke kommer og fanger mig. Jeg går i Åbyskovens kogleskole. Der går mine søskende og mine venner også. Her bor jeg. Min familie har boet her i 1357 år. Jeg elsker at bo i skoven. Om sommeren er her grønt og smukt. Om efteråret bliver bladene brune og falder af træerne. Så kan vi lave store huler og gemme os for Rasmus Ravn og Egon Ehren. Om vinteren, når det er koldt og sne, fryser vi fødderne. Vi kælker og slås i sne, men man skal passe på, at man ikke bliver forkølet. Hvis man bliver forkølet, skal man besøge Dr. Dram. Han er jo lige flyttet til Åbyskoven fra Dramstrup. Om foråret blomstrer det hele igen. Skoven bliver fyldt med mad. De kæmpe store mennesker vender igen tilbage til skoven. De er spændende, men lidt uhyggelige. Derfor har jeg besluttet mig for at tage ind og besøge dem i Åbybro. Sikke en stor ting. Hvad mon det er? Det ligner slet ikke noget hjemme fra skoven. Jeg smutter lige ind og kigger mig lidt omkring. Hold da op, et stort rum. Det er noget helt andet end derhjemme. Her er ingen mos eller træer. Kan jeg vide, hvordan de bygger huler? Shh. Hør. Der er nogen, der synger. Det kommer derindefra. De børn synger samme sang, som vi synger hjemme i kogleskolen. De er dygtige, og hvor synger de højt. Jeg har hørt, at børn skal arbejde med eller lære om vores samfund. Og bliver det spændende? Det har været en spændende tur herind til byen. Nu vil jeg skynde mig hjem og fortælle om det til alle de andre hjemme i Åbyskoven.